Jeg sagde sammen i dag blandt andet på skyaprison, og vi laver en vagt-serie herinde. Ja. Det mangler der en kat, der titter på mig lige. What? Nå. Kan lige det hos kat? Men Tom? Nå, jeg kan slash pet. Nå. Skal jeg gå? Nå, nice. Nej. Nej. Det er som en mellemrum. Hvad? Jeg går ikke. Okay. Nej, kom. Hvad? Skal vi først vise rundt? Ja. Ja. Her er så en mellem. Du vil give en 3 og vanish. Bare ved. Hvad skal vi først gøre her? Der er dyrepasser. Ja, og hvis man har købt det, så er der man får dem her. Ja. Og ja. Og så er der bande her. Ja. Nå, men det vil se, hvad der er herinde. Ja. Ja, der er herinde. Ja, der er mine. Og der var en. Nå, der er mine. Ja. Og så er der en anden mine derovre. Det er jo en. Det vil egentlig gå her. Nope. Ja. Nej, det kan vi ikke. Nej, det er kun, mens vi er en. Og det deler vi til lidt. Det er også fint nok. Nå, men det vil se over i cellerne. Og så er det jo altid til, om der er weed, men vi må bare... Ja, vi må gerne kigge, men vi kan bare gå ind. Ja, det ved jeg altså ikke, om vi kan med det. Det er min ven der. Der er en med weed der. Var der? Må jeg se? Der er en der. Nej. Har du set det? Nå, der. Der er også det her. Nå, kom. Der er også det. Og ellers er der sælger her. Nå, det var tilbage. Jeg fandt lige. Nå, nej, det var min den. Jeg kom til at slå. Kan vi så slå en anden? Nej, det kan vi ikke. Jeg står i min chat. Mathias Skyer stod der. Ja, det tager jeg til, fordi jeg tog Annette. Ja, har ansøgt for 15 kroner. Ja, og så er der en normal shop, og så er der den anden shop derovre. Og så er der vagtrum. Men hvad er der der? Ja. Eftermaskine. Hvis du læser eftermaskine, du... Høj, det er en eftermaskine. Så var det slash V. Den var slash V. Men vi lukker vist vagtrum, og så nogle... hvad det koster og sådan noget. Ja. Her er der nogle ting. Nej. Her kan du sælge dine ting. Ej, men de har man ikke selv dot for, men nu er man selv dot for brød. Ej, prøv at se, hvor meget man sælger for weed. What? Det er mindre end 64 melon. Ja. Men vi kan også... Og så er der man også vagt. Ja. Og her er der løn. Tag din løn. Waps. Vi er bare dog i nogen en se. Og mindre end til. Slash box. Tag din buff af her. Tag din buff her. Buff. Bare trailer løn til. Vi kan lade læse. Vi kan læse om reglerne. Det kommer. Der kommer snart vagtregler. Også. Så her, så er der vagtceller her. Der er faktisk 2 ledige. Hvad? Der er faktisk 2 ledige. Det er tegn. Men hvad er det her? Nå. Adgang kun for... Adgang kun for... Er der en kun for? Okay. Det er jo tøbt en. Nej, jeg tror, vi venter lidt. Okay. Du vælter at vidt du ind i noget jet. Men, vidt du ind i den. Tag du ind i den. Kom her. Og det, jeg vil bare lige vise, at vi tager til ejeren. Vagterne, der drøjer ind til andre. Men det gør vi bare ikke. Ja. Men vi kan slash buy, så vi kan se, hvad det koster. Der er pets, det er dem her. Så er der rings. Prisen koster 9 stacks. Og order koster 12 stacks, og vi koster 6, og ja, 16 stacks og så. Og så er der tits. Ja. Og så er der derefter, hvor man kan finde. Ja. Endgame penge. Holy shit, vi kan klare.
Du kan gå ind i den her. Ja. Du kan få en til. Og det er det, vi viser lige om. Måske skal vi gøre det efter. Og /J, så er det egentlig bare, ja, så der. så stil. Jeg holder øje med. Ja, vi kan også, vi må max mute i 20 minutter for spring. Der er det. Der er også servern. Men det er så meget fint besøg. Der er så dem, som er meget slimme, som jeg med. Og så er der en fed ven. Du må ikke huske, du må ikke gå derned. Og hvad det er bare... det er bare en job for mig, det der. Blandt meget. Hvorfor er det lobbyen? Hvorfor er de larme der hvor alle den er? Det er nemt at finde ud. Ja, hvis vi var officerer, ikke? Så vil vi have ansat 0. Ja. Ja, bare... Det var ejeren. Hvorfor er det, vi dit sådan i? Nå, Tom. Vagt lidt. Her er så /Dave for at vide. Der er en ejer, der er en admin, der er noget andet. Og så der... Tells nogen, død nogen. Og så er der bande. Og så er der buy. Som jeg har været inde. Og så er der C. Ja, men det tror jeg ikke, vi vil nå sådan noget. Hvad for noget? Det tror jeg ikke, vi skal gøre det derovre. Hvad for noget over? Nå. Men det var også næsten alt, den her server. Kom. Vi ser dig nu.